Alle sammen, velkommen til den her video. I dag der vil jeg egentlig gerne bare fortælle, at jeg er i baggrunden på en af Alexander Husum og Nellys video, der hedder Nelly er min tjener, i 24 timer. Og så var de i Ribe for sådan noget børnefestival eller sådan noget, der kom og lave, hvor det var at, hvor de gav sådan en show, og så var det meet and greet, hvor man kunne komme og få en autograf, jeg fik her. Der afleverede det, der havde skrevet det på forhånd. Og så måtte man få et billede, og der stod vi, mig og min ven Rasmus, vi stod i kø 1 time og 10 minutter eller sådan noget. Og ja, hvis det er kun i baggrunden, så i videoen, nu kan jeg lige vise det, mig og Rasmus, det er lidt, fordi man skal zoome på, men der står mig og Rasmus, der står vi, så vi er i baggrunden af Alexander Husums og Nellys videoer. Så ja, hop ind og tjek den ud og se den, bare fordi jeg har set den, det er en mega god video, så ja, gå ind og tjek den ud. Det er jo på Alex og Nelly kanalen. Så ja, hop ind og tjek den ud. Det er lige blevet at subscribe til dem. De er nogle gode YouTuber. Ja, det er egentlig sådan det. Og så ja, autografen her, som I kan se. Ja, og han havde jo noget ved foden, fordi han har med, noget med B'er, og den video, hvor han har reddet Lødborgen over, eller et eller andet i hvert fald. Han har lavet en video med, hvor han lige siger det. Jeg så det bare lidt hurtigt, men han fortalte det til selve video, hvor han jokede med, at han havde fået lavet nyt hår, og så kom han ind med selve krykker og satte sig. Så han lavede også hele showet. Jeg kan da også lige vise med om mig og Rasmus. Mig og Rasmus, der fik taget. Men der, hvis man kigger, så kan man godt se, at han sidder nede og har noget med foden. Ja, men ja, det var egentlig kort det, jeg ville sige. Så tak fordi I så med. Like og subscribe. Ses i næste video.